Jeg vil gerne fortælle om noget kunst fra tidlig klassisk tid, som er fra 480 til 323 før Kristus. Og jeg starter med ham her, der hedder Critius-drengen, og han er lavet i ca. 480 til ca. 490 til 480 før Kristus. Og ham han er et godt eksempel på overgangen fra senarkaisk tid til tidlig klassisk tid. Der begynder at komme lidt mere dynamik i, og der kroppene bliver mere asymmetriske, og de sådan stræber efter, de prøver at lave det sådan mere naturalistisk. Og hvor i den arkaiske tid, der stod de sådan meget statisk. Så her kommer den her positur, der hedder kontrapost, eller kontrapost. Det er det her, hvor det ene ben er foran det andet, som vi også ser her. Så er det ene ben en lille smule foran det andet. Og det gør, at det bliver sådan mere afslappet og mere naturalistisk at se på. Og noget, der også sådan skiller sig ud fra arkaisk tid til tidlig klassisk tid, det er, at det arkaiske smil, det forsvinder. Og de får sådan et meget neutralt udtryk i ansigtet. Ja, det er så blevet fortolket som, at det skal vise den ideelle indre ro og harmoni, som man gerne vil i den her tid. Og ved den her skulptur ses også strengestilen, som er det her med, at de har en stor tyngde i hagen og ved øjenlågene. Vi kan zoome lidt ind. Ups. Ved hagen og ved øjenlågene, de er sådan, ja. Og noget andet er også, at musklerne ikke nødvendigvis sådan afspejler, hvilken stilling de står i. De er tit sådan lidt modvisende, modstridende. Og her har vi så en anden skulptur, som hedder Diskuskasteren. Og den er fra ca. 450 før Kristus. Så den er yngre end den anden. Og her ses det tydeligt, at der er kommet meget mere dynamik i det, ind i skulpturen i forhold til arkaisk tid. Og samtidig så er det også tydeligt at se, at det arkaiske smil er væk, og han har samtidig det her meget neutrale, rolige udtryk i ansigtet, som strider lidt imod den der anstrengende positur, han står i. Det ser sådan meget afslappet ud i forhold til, hvad han laver. Og det er igen det her med, at det skal vise den her ideelle indre ro og harmoni. Den er oprindeligt lavet i bronze, men det her det er så en romersk kopi af den. Ja. Så har vi den her skulptur, som er lavet i bronze, og den er lavet ca. 460 år før Kristus. Og det er så blevet tolket, at det skulle ligne en afbildning af Zeus eller Poseidon. Ja. Og her bliver der stadigvæk også leget lidt med det der mere dynamiske udtryk, men på den anden side så er den her meget mere sådan statisk og stift udtryk i forhold til diskuskasteren, fordi man har hans overkrop sådan lige direkte midt i, med fronten ud mod, ja. Og så er der lige benene og armene, der sådan, og hovedet, der bryder det lidt, det symmetriske der. Og altså den delvis symmetrisk, men ja. Men det ses også, at han hviler vægten på den ene fod lidt mere end på den anden. Altså det her med, at de ikke bare står stift med begge ben, det gør det mere naturalistisk, og ja, musklerne er også meget naturalistiske, men dog alligevel lidt symmetriske der midt på maven.
Ja, og her ser vi så et maleri, som er fra bunden af en drikkeskål og malet i ca. 490 til 470 før Kristus. Det er malet med rød figursteknik, som blev opfundet i arkaisk tid, men stadig bliver brugt i den tidlige klassiske tid. Og så med malerierne begynder man og ligesom med skulpturerne at udforske forskellige positurer. Man skildrer menneskerne i nogle anderledes stillinger, mere dynamisk og sådan. Men stadigvæk er det lidt stift, da man ser øjnene frontalt fra, uanset hvilken stilling de er i. Det gør det lidt stift. Også det er ham der ligger ned, hans overkrop er sådan direkte ud mod os. Det gør det også lidt stift. Og her er så en vase med et billede på, og vasen er fra 470 før Kristus. Og her ses det så, at det her med øjnene, og gør lige sådan der, at øjnene det bliver sådan malet mere i profil i stedet for frontalt. Og det er det sådan stadig ikke 100%, men på vej derhen af. Kan jeg lige zoome lidt ind, så vi kan se. Ja. Profil. Og så ses det også det her med, at der måtte gerne være dynamik, og det måtte gerne være så naturalistisk som muligt. Men det var en lille smule begrænset af det her med skålens krumning, og det var 2D, så for at den måde, de skabte sådan en lille smule dybde på, var ligesom at menneskerne overlappede hinanden. Så der kommer en forgrund og en baggrund, men der er stadigvæk ikke den helt store sådan dybde i det, fordi baggrunden bare er sort, og det gør det sådan lidt fladt i det. Også på krukkerne ses den her, eller vaserne ses den her, strenge stil, og så, hvor at hagepartiet har godt med tyngde i, som er karakteristisk, og også øjenlågen. Det kan man så ikke så godt se på de her malerier, men hagerne, de bliver nogle ordentlige nogen, som også gælder hos skulpturen der. Også.